Vaskebjørn hører ikke til vores natur og er derfor en invasiv art, ligesom muntjakhjorten. De udgør en trussel imod biodiversiteten. Morten Wissing er ansat hos Aqua i Silkeborg. Han er ekspert i invasive arter. Jamen altså, invasive arter er jo et stort problem, og det er vigtigt, at vi får at folk de bekymrer sig om de her invasive arter her. Jeg plejer at sammenligne det med en retarderet bodybuilder, der kommer ind i en børnehave. Han render lidt forvirret rundt, men finder ret hurtigt ud af, at han kan godt klare de andre børn nede i børnehaven, og de har ikke en chance imod ham. Og det er det, vi ser ude i naturen. De her dyr her, de kommer, de er stærke. Signalkrebsen kommer over fra Nordamerika, hvor meget barsk natur, hvor den kæmper med grizzlybjørne, sortbjørne, grævling, den nordamerikanske odder, vaskebjørnen, stillehavslaks og sådan noget, som alle sammen rigtig gerne vil æde de her krebs her. Så kommer den over til Danmark. Vi har hverken bjørne eller noget som helst. Vores odder herhjemme, de er bange for dem, de tør ikke at æde de her aggressive krebs her. Mange invasive dyr er tidligere kæledyr, der er sat ud i naturen. Det sker ofte med skildpadder, som starter bittesmå, men hurtigt vokser sig større. Der er ikke nogen mennesker i verden, der har glæde af en skildpadde, men de er rigtig sjove, når de er små, men de bliver også rigtig røvsyge, når de bliver større. Og det synes alle folk. Jeg har aldrig mødt nogen, som bare har været helt vildt glade for deres kæmpe store skildpadde, der ligger sviner inde på børneværelset og stinker i hele huset. Folk bliver træt af dem. Så det er et spørgsmål om simpelthen at spørge sig selv, har jeg brug for den her skildpadde her? Har jeg lyst til at passe den de næste 25 år? Eller skulle jeg købe en lille guppi og komme i akvariet i stedet for? Denne store skildpadde har engang været nogens kæledyr. Nu er den fundet i den danske natur. Det er de færreste, der kan forestille sig, at en lille guldfisk kan betyde døden for padderne i et stort område. Fordi hvis du bare har et lille vandhul i et område på 100 hektar, jamen så er det det eneste vandhul, der er for alle de her salamander, frøer, skrubtusser og vandinsekter. Det eneste sted, de kan komme og yngle. Og de kan jo ikke sådan lige sige, at vi flytter lige til Sjælland. Morten Wissing og hans kollegaer bliver med jævne mellemrum bedt om at assistere med at indfange undslupne dyr. Altså, det er næsten umuligt at bekæmpe invasive arter. Det er så omkostningsfuldt. Hvis jeg skulle, hvor mange mennesker skulle der ikke bruges, hvis vi vidste, der gik 5 muntjakhjorte her i Silkeborg-skovene her, som er Danmarks største skovområde. Hvor mange mennesker skulle man ikke bruge, og hvor meget tid skulle man ikke bruge på at finde dem? Det vil aldrig kunne lade sig gøre. Så det er så ekstremt omkostningsfuldt at bekæmpe invasive arter. Så det vigtigste, det er, at man simpelthen får stoppet folk i at sætte dyr ud. Hvis man ikke længere ved, hvad man skal stille op med sit kæledyr, så er gode råd barske. Har man en guldfisk, man er træt af, så giv den til katten. Lad være at sætte den ud i en sø. Det samme gælder alle dyr. Altså, dræb de her dyr her, i stedet for at sætte dem ud. Og der er ikke noget, der hedder, det er synd og sådan noget her, fordi det dyr, man skåner, det bliver døden for tusindvis af andre dyr. Og det er synd. Så se at få aflivet arterne, i stedet for at man sætter dem ud.